Velkommen til History Slam. History Slam er afslutningen på et formidlingskursus for historiestuderende på Syddansk Universitet. Kulminationen på kurset foregår på caféen bag mig, hvor de studerende skal præsentere selvvalgte emner. Vi skal nu høre Michael Juhl Nielsen fortælle om, hvem der startede modstandsbevægelsen. Modstandsbevægelsen, det er et ord og begreb, som alle danskere har et forhold til. For modstandsbevægelsens historie er den historie, mange af os tænker tilbage på, når vi tænker på den danske besættelsestid. Derfor er der også fortællingerne om, hvordan få heroiske mænd de sprængte tyske militære mål, likviderede de stikkere, der var en trussel mod dem selv og deres sabotage, samt hvorledes disse og i manges øjne almindelige danske mænd på egenhændigt genoprettede Danmarks ære ved den modstand, som de udøvede. Og historien er god, og det er en vigtig historie at fortælle, men den del af modstandsbevægelsens historie, som vi jo kender så godt, fortæller kun om den sidste del af besættelsen, og ikke meget om, hvordan det hele startede. Derfor er det, som jeg vil fortælle om, den del af historien, som knap så ofte bliver fortalt. Nemlig, hvem var det, der startede modstandsbevægelsen? Hvorfor ønskede man at gøre modstand? Og hvorfor kan man egentlig ikke kalde de første modstandsfolk for almindelige danske mænd? Mit fokus er ikke at fortælle om enkeltpersoner og deres arbejde for modstanden, men rettere at give en karakteristik af de første modstandsfolk. Men for at forstå den historie, så skal vi helt tilbage til begyndelsen af besættelsen og se på den tyske invasion den 9. april 1940 og de efterfølgende politiske begivenheder. Fordi den 9. april kl. Cirka 4 om morgenen, der invaderer tysk militær Danmark. Det gør de via deres luftvåben med faldskærmssoldater, deres flåde og deres landtropper. Og på samme tid, så angriber de strategiske punkter i Danmark. De steder, hvor at tyske soldater støder på danske soldater, der opstår der sporadiske kampe mellem de to grupper. Og cirka samtidig klokken 4:15 om morgenen, der står den tyske gesandt Rente Fink ude foran udenrigsminister Munk Stør, hvor han banker på og vækker ham og fortæller, at Tyskland er i gang med at besætte Danmark. Men bare rolig, det er en fredelig besættelse, vi er i gang i. Fordi Tyskland ønsker at besætte Danmark for at beskytte den danske neutralitet mod et forestående britisk angreb og en forestående britisk besættelse. En neutralitet, som regeringen havde påberåbt sig ved udbruddet af 2. verdenskrig. Og selvfølgelig så respekterer Tyskland den danske suverænitet og de danske grænser ved den her besættelse, så de gør det jo sådan set for vores skyld. Han har et stykke papir med nogle krav, som han gerne vil have, at den danske regering så opfylder for, at det så egentlig også kan blive en fredelig besættelse, for ellers så er der nogle bombefly, der kredser rundt over København, hvis det nu er, man ikke vil give efter. Og det er blandt andet sådan noget med, at militæret selvfølgelig skal nedlægge våbne, og der skulle indføres mørkelægning og en række andre krav. Munk strider selvfølgelig kraftigt imod, man kan jo ikke på egne vegne selv give Rente Fink et svar. Så derfor så indkalder han selvfølgelig til et møde med den øverste ledelse af Danmark. Og det følgende mødes udfald, det endte med at være afgørende for, hvordan man kan sige, at den første gnist hos den kommende modstandsbevægelses flamme bliver tændt. Fordi mødet foregik på Amalienborg mellem kongefamilien, statsminister Stauning, udenrigsminister Munk, forsvarsministeren, nogle generaler og nogle embedsmænd, men uden oppositionen og resten af regeringen. Og her der besluttede man at indstille kampene mod tyskerne. Fordi hvad nyttede det at kæmpe et slag, som i forvejen var tabt? Fordi på det her tidspunkt, der havde man et dansk forsvar, der ikke var forberedt på et møde med Europas mest effektive hær. Man havde simpelthen ikke set besættelsen komme. Og Tyskland havde jo også tilkendegivet en respekt for den danske suverænitet. Som konsekvens af mødes udfald på Amalienborg blev den efterfølgende tid brugt på at lave en politik, hvor man fra dansk side efter bedste evne tog hånd om den nye situation. Blandt andet så udvidede man SR-regeringen, hvor at man indoptog 3 medlemmer fra Venstre og 3 medlemmer fra Konservativ, for at sende et signal til befolkningen om, at regeringens sammensætning i denne krise jo selvfølgelig skulle afspejle hele befolkningen og ikke kun halvdelen. Og man udarbejdede rammerne for en samarbejdspolitik med tyskerne, som selvfølgelig også var godkendt af tyskerne, som skulle tage hånd om den nye besættelsessituation. Og samarbejdspolitikken af modstandsbevægelsen blev stærkt kritiseret, både under og efter besættelsen. Og så, den kan egentlig betegnes som værende det, der fik gnisten til at udvikle sig som en flamme til modstandsbevægelsens bål. Og hensigten med samarbejdspolitikken, det var at sikre status quo. Formålet var derfor, at den almindelige danskers dagligdag skulle være så lidt påvirket som muligt af den tyske besættelse. Man kan sige, at hverdagen før besættelsen skulle ligne den samme hverdag under besættelsen. Og ud fra en overensstemmelse med den tyske besættelsesmagt, så bliver samarbejdspolitikken defineret ud fra 3 søjler.
Det første det er, at Danmark skal fortsætte med at være et neutralt land i krigen, og det her det er selvfølgelig for at sende et kraftigt signal til britterne om, at selvom man er invaderet af tyskerne, eller besat af tyskerne, så var man ikke en del af den tyske krig og den tyske alliance. 2. At de danske forhold skulle varetages af danske politikere og derfor fortsætte med at være på danske hænder. Det vil sige, at vores politi, retsvæsen og alt, hvad der hedder indrigspolitik, skulle fortsætte med at være det, som vi kendte i forvejen. Og så 3. Danske grænser skulle respekteres. Og alle 3 søjler de blev egentlig godt nok kraftigt udfordret og faktisk også til tider overskredet igennem besættelsen, men i deres grundform så bestod de besættelsen ud. Men det skal slås fast, at det var en sorg for politikerne at indføre samarbejdspolitikken. Men i deres øjne, der var det den eneste mulige løsning. Som reaktion på den linje, som politikerne lagde med samarbejdspolitikken med tyskerne, kapitulationen af Danmark uden kamp og tysk militær på dansk grund, jamen det betød, at enkelte grupper af befolkningen begyndte en modstand. Det kendetegnende ved disse grupper er, at de ideologisk set hørte til på den yderste højrefløj og venstrefløj i dansk politik, og deres modstand blev indledt i forskellige tempi. Det startede med højrefløjens grupper, og hvorefter senere, at venstrefløjen, eller sådan set rettere kommunisterne, kommer ind i billedet, og deres indtog, det markerede også et skifte i modstandsbevægelsens et skifte af modstandsbevægelsen i retning af en bedre organiseret og samarbejdende bevægelse. Og dem, der stod bag, hvad man kan kalde for den første del af den organiserede modstand, det var den nationalistisk orienterede højrefløj. De bestod af kommunistisk ungdom og dansk samling, som ikke ville acceptere, at politikerne ikke havde lavet militæret forsvare sig mod tyskerne. Og det faktum, at et samarbejde med tyskerne var indledt, det var en direkte torn i deres øjne. Kommunistisk ungdom var i den her sammenhæng aktivisterne, og dansk samling var dem, der stod bag det åndelige grundlag. På det her tidspunkt der var Dansk Samling en lille politisk organisation, som ikke var i Folketinget, og derfor heller ikke bundet af de politiske beslutninger, som var blevet truffet. De stod for antiparlamentarisme, og de startede deres modstand med at udgive illegale blade og pjecer. Dette for at skabe en platform for deres holdninger og en underminering af samarbejdspolitikken. Og senere stillede de sig til rådighed som hjælpere for SOE's etablering i Danmark i årene 42 og frem. SOE var en organisation under den britiske efterretningstjeneste, der under krigen havde til formål at give en militær efterretningsmæssig uddannelse til udvalgte mænd fra de besatte lande. For derefter at indsætte dem i deres hjemlande, hvor de skulle skabe sabotagegrupper, samarbejde med eksisterende grupper, samt at være klar til at understøtte den britiske hær ved en eventuel frontkrig i det besatte land, eller som Churchill selv sagde det, det besatte Europa skulle brænde op indefra. Den anden del af højrefløjens modstand var de anglofile, eller som også betyder de engelskvenlige. De var ikke ligesom Dansk Samling imod parlamentarismen, og de var faktisk også politisk enige med højrefløjen dansk politik, eller med de borgerlige i dansk politik, men de var uenige i den kurs, der var blevet lagt. Fordi deres hovedformål, det var, at Danmark skulle få international anerkendelse og blive betragtet som en del af den allieredes tjeneste. Blandt andet ved at skabe en kontakt til det før nævnte SOE med henblik på at udlevere efterretninger. Flere prominente mennesker og højtuddannede medlemmer var del af den her gruppe, blandt andet officererne i Generalstabens efterretningstjeneste, som var dem, der udleverede selve efterretningerne. De dannede modtagegrupper for de britiske våben og sprængstoffer for 43, og de adlød selvfølgelig også SOE-ordre. Den anden del af dem, der stod bag modstandsbevægelsen i Danmark, var de venstreorienterede, eller mere præcis kommunisterne. Og deres start på modstand, det var faktisk helt præcis den 22. juni 1941, hvor med det tyske angreb mod Sovjet. For det der skete, det var, at indtil da, der havde de danske kommunister accepterede den sovjetiske ikke-angrebspagt med Tyskland, og derfor ikke angrebet den tyske besættelseshær. Efterfølgende så fik tyskerne ydermere trumfet igennem, at kommunisme i Danmark blev lovligt, hvorefter dansk politi de internerede de kommunister, som de kendte til og havde i deres kartoteker i Horserødslejren. Man kan bare andre måder sige, at nu havde de i hvert fald nok argumenter for at gå modstand. Kommunisterne gik under jorden, og en egentlig kommunistisk modstandsbevægelse begyndte at være defineret ved at være en stærk organisation. De startede også med illegale blade, ligesom dansk Samling. Og de stod bag de første organiserede sabotage med brandbomber i 42. Og ydermere så var de også med til at oprette Frit Danmark i april i 1942, som blev oprettet i samarbejde mellem den kommunistiske partiformand Axel Larsen og den konservative politiker John Christmas Møller. Og dette var faktisk et af de første samarbejde mellem de to fløje. Og det var en organisation, som senere fik stor betydning i modstandskampen, og de begyndte også, ligesom før, med at starte med at udgive illegale blade. Kommunisternes indtog i modstandsbevægelsen og det samarbejde, der blev skabt på tværs af de to fløje, medførte også, at en mere organiseret modstandsbevægelse blev dannet.
og en bevægelse, som fik stor betydning for den danske besættelsespolitik i 1943. Derfor stopper min beskrivelse af starten på modstandsbevægelsen her, men overordnet kan man om starten sige, at den var defineret ved at være folk med en anden politisk overbevisning end den, og dermed også en anden vilje til kamp end den almindelige dansker. Modstandsbevægelsen er yderligere defineret ved at være startet i byerne, og den blev der. For det var her, tyskerne var, og det var her, man blev konfronteret med den besatte hverdag. Modstandsbevægelsen blev aldrig noget rigtig stort fænomen på landet. Og da modstandsbevægelsen var på sit højeste, var ca. 2% af den danske befolkning en del af kampen. Den aktivistiske del af modstandskampen, som vi jo kender, var endnu mindre, og den var yderligere defineret ved at være repræsenteret med unge mennesker. Og det er først senere i besættelsen, at bevægelsen bliver mere politisk bred. Men hvorfor var der ikke flere med i modstandsbevægelsen? Og hvad med de sidste 98%? Jamen, der skal man kigge på samarbejdspolitikken og den succes, som den egentlig havde. Fordi det lykkedes de danske politikere at minimere tysk indflydelse i danskernes hverdag. Og det betød også, at viljen til modstand den blev kraftigt reduceret på grund af status quo. Og man havde tillid til det politiske system, som man også kan se på tilslutningen og resultatet af folketingsvalget under besættelsen. Men selvom den almindelige dansker forholdte sig passivt, så var det ikke ensbetydende med, at man ikke var lodret imod den her tyske besættelse. Men man skal bare altid huske på, at i de tidlige år af besættelsen, der vidste man ikke med hvornår og med hvilket resultat af krigen sluttede. Så derfor var man mere end tilfreds med de forhold, vi havde i Danmark, fordi så mange afsavn led vi heller ikke i forhold til vores besatte europæiske venner. Tak.